Goddag og velkommen. Mit navn er Peter Schmidt. Mange mennesker i dagens Danmark har en ret travl og hektisk hverdag. Og det kan skabe stress, kriser, angst og ensomhed. Derved kan det enkelte menneske miste fodfæste i tilværelsen. Så er det rigtig vigtigt at søge professionel hjælp, for på den måde at komme tilbage på sporet igen. I min klinik er det rigtig vigtigt, at du bliver taget godt imod, for at kunne lukke op og indgå i et samarbejde med mig. Jeg fungerer som psykoterapeut, supervisor, parterapeut, sportscoach og almindelig coach. Jeg har stor erfaring i at hjælpe mennesker igennem tilstande såsom stress, ensomhed, angst, studieproblemer, spiseforstyrrelser, misbrug og parterapi. Parterapi kan være med til at afklare jer i jeres forhold, og der er det vigtigt at skabe nogle trygge rammer for jer, så I kan se og opleve, hvad der sker imellem jer, og have en mulighed for at tage stilling til, hvad I skal med jeres parforhold fremover. Jeg arbejder med at få folk ud af de her tilstande, både fysisk og psykisk. Gennem nærvær, samtaler og tillidsfuld tilgang kan du genfinde dine ressourcer og få lysten og håbet tilbage. Hvis denne lille video har vakt din interesse, er du velkommen til at gå ind på hjemmesiden og se lidt mere om, hvordan jeg arbejder. Og du er også velkommen til at tage telefonen og ringe til mig og få en uforpligtende snak.